se. Nå. Ej, hvor er de søde. Nå. Ej, hør, hvordan de piber. Ej, hvor er de søde. Nå. Det der, det er grå venstørrelse, der. Grå ven. Nå. Ej, hvor er de søde. Nå. Ej, hvor er de dejlige. Ej, jeg vil så gerne røre ved sådan en. Same. Nå. Anden må også godt få noget. Ej, hvor er de dejlige. Nå. Ej. Skal vi ikke have sådan en med hjem? Hold. En svanus. Det tror jeg ikke, du må. Ej, hvor er de dejlige. Nå, og der er 4. Præcis, så kommer de bare sejle derovre i deres kano. Det er skide hyggeligt der. Du skal ikke have hegnet med. Jeg skal ikke have det over vandet i. Anden skal også her. Her er. Så svømmer hun med bare over. Ej, hvor er de søde. De ved jo ikke, at de skræmmer anden væk. Nå, så kommer der en svælling. Ej, de har den perfekte størrelse. Den skræmmer anden væk. Ja, den er streng her. Se, den forælder, den venter ganske pænt. Kan du se, de skræmmer anden væk? Ja, ja. De har en virkelig god... Er det en hættemåge, eller? Ja, her hættus. Så svømmer de bare også mod hættemågen. Ja, ja. De der svællinger, de er strenge. Prøv at se, den der, den er hurtig svælling. Det er en turbosvælling. Hvilken en? Den der, den svømmer. Se den der, den turbosvælling. De er så søde. Nå. Ej, I er så dejlige. Jeg vil så, hvis de var oppe på land, dem der, jeg ville age dem så meget. Det kan godt være noget slasket vand, de svømmer rundt i. Prøv at se, de bliver da helt beskidte. Nå, den greb et stykke brød i luften. Ja, det kan de godt. Jeg vil bare lige sige, at forældrene vil nok bøde dig. Ja, men prøv lige at se, hvor dejlige de er. Adam, prøv at se, hvor bløde de ser ud. Nå. Her, tag det der. Du gik lige foran skærmen. Undskyld. Og så er vi færdige her, så går vi over til ænderne. Hej Svanus.